Har du en grund, der skråner, som vi har her, så er det en god idé at trappe dit hegn med i niveau. Og skråner din grund meget, ja, så må du så gøre det, som man ser her, af flere gange. Her har vi lavet en trappe på et bræts bredde, og det betyder så, at den her stolpe er skåret af, så den passer hertil. Og den næste stolpe er jo så sænket et bræts bredde, som er de 12,5 cm. Og skulle vi lave trappen flere gange, så ville jeg have skulle gøre det samme her eller på den næste. Alt afhængig af, hvor hurtigt man synes, det skal. Men hegn som det her, der vil det altid være i bræts bredde. Når din grund skråner, så er det jo ikke kun i toppen, at man skal lave en trappe. Det skal man så også gøre i bunden, så du stadigvæk har lukket af ind til naboen som her. Så der er det bræt, vi har taget af i toppen, det bruger vi så i bunden. Så vi stadigvæk har lukket pænt af ind til. Så sænker vi bare 12,5 cm, som brædderne dækker, og så kører vi derfra. Og så er det fuldstændig ligesom med de andre felter.